skal nok hjem og sove nu, og så i morgen, der bliver det nok se noget demo og sådan lidt forberedt, så godt vi kan op til kampen, og ja, så må vi se, hvor det bliver. Tak skal du have. Det skal jeg nok. Og sidst. Tak for det. Hey. Ja, nej, på Inferno 4B. Skal du bare pistol rundt op? Det værste var, da vi havde T-pistol, og du skød ham i gang, så var de 4B. Og så sparede de bare i pistol. Det er helt væk, jo. Du kan jo sagtens vinde en pistol 4B5, jo. De bliver nødt til at gå frem og søge, eller et eller andet. Kampen mod Na'Vi var nok den bedste, vi har spillet i North. I hvert fald, mens jeg har været med. Vi fik bare lynhurtigt en god følelse af en masse selvtillid. Det var bare en følelse af rigtig godt teamplay i den kvartfinal. Og det med, at en helt blev tre endelig at se vores fulde potentiale, og det gjorde mig rigtig stolt. Det er lige meget. Bare kom hop forbi på flash. Det er kun, man kan altid lave, hvis man er frontspawn. Markus, du skal bare sørge for at lave en plan hver runde, ja. Med hvad dig og Nico gør. Skal jeg nok. Ja, efter kampen, så er det fint. Ja, hvad vil du have fra Fresh? Det hedder chili. Til et eller andet, det bare. Chili altså, bare bulles og thai. Altså, bulles og thai. Med kylling? Fra den hed chili. Ja, med kylling. Og chili med kylling. Ja. Men jeg kan lide det hele, så hvis de ikke har det, eller hvis du ikke kan finde det, så køber du bare ud af det. Så længe det er et eller andet med kylling og ris. Så er det fint. Det tøj? Det stinker seriøst. Nej, det er helt nyt. Vi må stinke lidt i dag. Ja. Hvorfor? Jeg tager helt ny på, jo. Ja, det har jeg sådan. Nå, okay. Jones, kunne du ikke lige komme med en eller anden gylden quote, jeg lige kan klippe ind i Raw? Som teaseren. Du ved, derfor alle seere får lyst til at... Til at se det næste afsnit. Skal du råbe af os eller hvad? What the fuck? Nej, jeg skal ikke råbe af os. Tal unaturligt. Hold nu kæft, Marius. Jeg skal fucking ikke råbe. Ja, må jeg se et råd. Nu tager jeg kraftedet med mig sammen, og så banker I Mousesports. The last one left, 15-0. Oh, safe. Looking for the kill. Is he missing it? There it is! 16-0 for Mousesports. In the first map of this semi-final. Fuck det, boy. Ja, man taber 16-0 og 16-0. Hellere at tabe 16-0, for så er man ikke tillid. Altså, hellere 16-0 end 16-14. Ja. Til gengæld. Vi havde jo ikke nogen chance. Så vi skal blive ved med at lave det, vi plejer. Det er bare, nu har vi et map, vi har styr på. Så skal vi nok flække den. Ja, bare tænk på vores eget, og ikke være bange for at bruge vores granater tidligt. Det tror jeg er vigtigt at have oppe i hovedet. Det er god, der står. Vi kan kun gå opad herfra. Nej, det er fuck, der står. Nu er det Inferno. Det skal nok... Kom. Ja, vi var selvfølgelig lidt nede efter at tage første map 16-0, men vi gik egentlig bare ud og rystede det af os. Så selvfølgelig var det skuffende, men når det står der i en semifinale, så er det bare at fokusere på at vinde de næste to baner, og det er jo næsten umuligt, når du har tabt 16-0. Men vi gik egentlig ind og troede på det, og så var det bare fokus. Jeg føler, at det er dem, der udspiller sig selv ved at pick deres to, faktisk. Har du hørt veto? Nej. Deres to train over bus. Deres to hvad, siger du? Train over bus. Okay. Det er hallo, lad os lige flække den, der var på. Det var fun, griner han. Så er der altså bare shibetet. Jeg føler stadig presset op af deres skuldre, da vi går ind i finalen, men samtidig ved jeg, hvor sultne de er. Altså, de vil så gerne have den hævn allerede, efter vi vandt i gruppespillet, og jeg forventer et helt andet base kom ud af dem, eller hvad man skal sige.
Så selvfølgelig lidt smånervøs er jeg, men samtidig har vi alt at vinde og intet at tabe i den situation. Vi er kommet rigtig langt og har spillet nogle gode kampe, men samtidig har vi også følelsen af, at nu kan vi sgu lige så godt gå hele vejen. It's grand final time, baby. Welcome to the Corsair DreamHack Masters Stockholm. Astralis and North have taken to the stage, and one game of Counter-Strike will give them the lion's share of that $250,000 prize pool, a notch, of course, in the Intel Grand Slam belt as they look for four, with, of course, North taking on what seemed to be the indomitable force of Astralis. Will be caught with the indomitable AC with one, and a second, gonna double up, and there's the Aces for a third! Oh my goodness, AC! He will not relent. This time, overkill Glaive. He now is down to MSL. In terms of the plan, it will favour him. Simultaneously, they have an incendiary, but that is it. And MSL continues to land. He's not missing any time soon. That should be the round wrapped up now. What can Majors realistically pull off? Nothing! MSL destroys Astralis 16-1. Have you ever seen anything like it? What a score like that is. 16-1 on the Astralis Mastic! Shortly but Bowser, gonna be taking away all the attention! Difference back to both of them. 16-1 in the first, 16-6 in the second. And Vit, surely we can see it go the distance with that. What do you reckon? I've got to say, when you've got the device now waking up, everybody on Astralis is kicking up a notch. I do fear the word. Selvfølgelig det oser adrenalin og en masse høje stemmer, og det er egentlig derfor, det er en god måde at lukke en finale på et rush. Hvis du skal ud en masse midround, hvor de langsomt kan sabotere vores spil i en standard, så begynder du at tage nogle dumme beslutninger, når du ved, hvad der er lige foran dig, og det er trofæet i den situation. Så vi ender med rush B for anden runde i træk, tror jeg. Og jeg kan bare huske, at jeg hopper ind, som jeg aldrig har gjort før. Jeg prøver at skyde ham i luften, og jeg hopper bare. Jeg prøver bare at forholde den situation. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Jeg vil så gerne vinde den, ikke? Så det er en super måde ikke at tænke for meget over ting og tage det som en almindelig runde CS. Det er bare at kalde rushet der, og det er meget simpelt. Jeg tror, der går et halvt minut, før det går op for mig, at vi har vundet. Jeg kan huske, at det føles som sådan en lille moment, jeg næsten har glemt. Altså, jeg sidder bare i min egen verden og får bare et eller andet flashback på mange hårde måneder i klubben. Så i første omgang har jeg lidt momentet for mig selv, hvor jeg bare er sådan helt lost i tanker, hvad man skal sige. Og så skynder jeg mig egentlig bare efterfølgende op og fejrer det med holdet.